Velkommen her til Smil på læben. Hvordan får du børn på en øde ø, part 2. Det er sådan, at den første film vi lavede, der fik jeg lidt klager over, at det var samme stemme og sådan noget. Men det var bare ideen, der løb fra mig, så jeg improviserede lidt. Det gør jeg stadigvæk, og prøver at gøre det rigtig godt, og jeg håber I kan lide det. Så velkommen her til Hvordan får du børn på en øde ø, part 2. Hej! Ja, jeg hedder Sigurd. Det kalder vi ham bare. Sigurd, det er mig. Jeg bor på en ø. Jeg valgte at blive klippet skaldet, fordi det var sejt. I skal møde min veninde her. Hun hedder Linse. Hej alle sammen. Jeg hedder Linse, og jeg har store bryster. Det her, det er Sigurd. Hej, vi har lige mødt. Hold da fast. Nå, men Det kan du godt lide, hva'? Ja, det må jeg sige. Nå, men nu skal vi vise jer, at fordi vi kaster. Og nu skal vi vise, hvordan får man børn. Det drejer sig om, at lille mand skal opstå. Det var godt. Nå, nu skal I se. Vi skal simpelthen prøve at vise, hvordan får du børn. Jeg lægger mig ned. okay, så kommer Sigurd her ovenpå. Skal vi ikke have den stående, Sigurd? Jo, det kan vi godt. Kom. Det var godt. Det var rigtig godt. Ja, det var super dejligt. Nå, jeg går lige ud. Okay, om jeg skal du skylle mig ud i havet. Sådan. Så Sigurd, kom tilbage. Okay. Så jeg sætter mig over ved øen. Sådan. Så ser Sigurd derovre. Nu er det sådan, at jeg bliver tykkere og tykkere. Og viser lidt godt bare. Og nu går jeg 9 måneder, så nu skal jeg fødes her. Se Sigurd, vi har fået baby. Og det var så sådan, hvordan får du børn på en øde ø, part nummer 2. Håber I kunne lide det. Jeg siger farvel, lille ven. Og sig farvel, lille Sigurd. Okay. Farvel. Vi elsker jer. Hej. Hej. Velkommen her til